Jeg er lige nødt til at skynde mig af Netto, fordi lys, der var derinde, det triggede sig mega meget. Og mundbind også, for jeg i hvert fald bare skynde mig hjem. Jeg hedder Isabella, og jeg er 24 år gammel, og så lider jeg af kronisk migræne. Migræne det bliver jo i den grad stigmatiseret i samfundet. Og jeg tror, at folk har svært ved at forholde sig til migræne, fordi at det jo er en usynlig sygdom. Og det kan godt gøre lidt ondt nogle gange, at folk ikke ved, hvad det er, når man selv er så invalideret af sygdommen. Altså migræne har været med mig en stor del af mit liv, fordi jeg fik migræne allerede som 8-årig. For mig, der starter det næsten altid med, at jeg får en voldsom hedetur, og nu kan jeg mærke, at alle de spændinger, jeg har, de begynder at blive voldsommere. Andre gange, der er det bare, at sygdommen bare slår ned som et lyn, og der kan jeg ikke rigtig nå at forberede mig. I de værste perioder, der har jeg da haft 23 anfald på en måned. Nogle gange så plejer jeg faktisk at gå ud i bad, fordi det hjælper rigtig meget på alle de spændinger, jeg har. Men når jeg så går i bad, så kan jeg ikke holde til at stå op, fordi jeg har det så dårligt, så jeg er nødt til at sidde ned i brusekabinen. Da min kæreste og jeg flyttede sammen, det var desværre en af de værste perioder, jeg har haft i forhold til min migræne, og det har været hårdt. Det har virkelig været en prøvelse for os. Og han har jo virkelig været forstående i den her proces, og det er jeg ham virkelig taknemmelig for, fordi det er slet ikke alle, der kunne have været det. En gang lavede jeg rigtig, rigtig mange aftaler altid, og jeg elsker planlægning. Jeg elsker at have styr på ting, og jeg elsker at have en fuldbooket kalender. Men det har jeg lært nu, at det kan jeg altså ikke. Det er altså bare sværere at følge med, og sværere at bestå eksamenerne, og ja, sværere bare at komme igennem alle de her uddannelsesforløb. Så du skal virkelig have en solid drivkraft for at kunne opnå noget med migræne. Det er en sygdom, som egentlig bare vender op og ned på hele dit liv, faktisk. Fremtiden ser lys ud for Isabella. Jeg ved ikke, om den ser lys ud for migræne Isabella. Nu håber jeg egentlig mest af alt bare på, at jeg kan varetage et arbejde, og så håber jeg selvfølgelig også på, at jeg kan få en familie på et tidspunkt.